Og hør nu her, hvordan vi alle trumle vil. Og hør nu her. Det er en hockeystav. En hockeystav, og når der også er hockeybold, så kan I spille hockey sammen mod Frederik. Willy, han har også en hockeystav. Okay, skal jeg? Fødselsdag og dig, jo og er i dag. Ekstra fødselsdag og dig, jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trumle vil. Og hør nu her, hvordan vi trumle vil. Fødselsdag og dig, jo og er i dag. Ekstra fødselsdag og dig, jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle fløjte vil. Og hør nu her, hvordan vi fløjte vil. Ekstra fødselsdag og dig, jo og er i dag. Ekstra fødselsdag og dig, jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trumle vil. Og hør nu her, hvordan vi trumle vil. Nå, det var det også. Og hun har førfugle til nogen af dem. Og det gør man ved at sætte sig ned og lægge benene på hukskerne. Og efter I skal sprede jer ud, så I fylder helt cirka. Nu er det en halv cirkel. Are you the ninjas? Er I ninjaerne? Ja! Very good. I må gå sammen alle sammen. Hey! Stand in the middle. Og så skal du ind i midten. Ezra. Sort? And Han er sort, han er sort. say the call of the ninja. Okay, ninjaer. I skal nu lære at sige ninjaernes råb. Ready? Kyoto! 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 Ezra, give. Kortet skal have Ezra. Here is the map of the key. Ezra. Can you see? Now the key is made of pieces of Lego. Jeg har lidt svært, Silas. Jeg fik den. Hey, brother. Ja. Come on. Okay. Hold tight. David, du skal også have Come on, ninja. Okay, are you ready? Kyoto. Kyoto. Okinawa. Okinawa. Ezra, do the first one. Ezra, Okay. you put the black one. The black one here. Yeah, okay, in the middle. In the middle, and then that's it. Good boy. And then we need a red one. En rød. Må jeg simpelthen dig putte en rød på? Okay. Og Emil, putter du Yep. den? Red or black? En sort. Short. There you are. Yep. Putter du en på? That's very good. Nej, jeg kan høre smart. Det var Hold begge, og ned i knæene sådan her. Like this. Ready? 1, 2, 3, pull! Der, drenge. Pull! Træk slangerne! Træk slangerne! Vi klarer den! Come on, ninjas! Vi klarer det! Kyoto! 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 Hej, David. Hej. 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 Hold op, Julius. Vi skal nu i klasse. Er det godt? En til dig. Og Leo.
rigtig godt. Kunne lægge din trøje her? Glas til dig. Glas til dig. Kun 2 år, ikke? Ja, 2 år. Nej, det er mere end. Jeg er nået 3 år. Jeg kan også kun 3 år. Janne, kan du ikke lige hælde lidt op til Daniel? Noget til Daniel. Den er varm. Jeg har ikke fået vand hernede. Det får du nu, men til blå. Jeg har det. Er det godt, unge? Ja! Der var ikke nogen, der sagde nej. Ja, og noget det der. Så måske bare flot ud. Helikopteren hernede i. Ej, det var sej. Stort tillykke for os alle sammen. Altså. Det var en marke. Kan ikke nå. Kan vi kigge ind? Okay. Jeg skal vise dig, hvad en tegning der er min. Skal jeg vise dig, hvad en tegning der er min? Her er din tegning. Nej. Vi er ikke klar. No, Ezra, even though it's been your birthday, we've hardly spoken to you for about 4 days. We've done anything together, have we?